dag, der skal vi simpelthen lave noget sindssygt. Vi har den fjolleste person, jeg kender i hele verden med. Tony! Jeg er med i dag! Det er Anton! Lav det delfinen, Anton. Vi er en til med i dag. Er det Sports Edition, manden? Hvad er Sports Edition? Jeg er Mester Krille. Sports Edition! Vi kan godt slå tilbage sådan her. Yeah. Yes. Oh, you sexy. Anton har taget de stramme bukser på i dag. Det er fordi, vi skal ud og fejre min fødselsdag, jo. Det bliver 21! High five. Fuck, det er så godt. Motherfucker. Hvem er det af jer, der lugter af hvidløg? Nej, jeg har lige spist hvidløg. Det er fordi, jeg er syg. Det er derfor, jeg har solbriller på. Nej, det passer ikke. Jeg blev født med solbriller. Men jeg er meget syg. Jeg vil også have de andre giver mig. Er der også solbriller til mig? Nej. Yes. Nå, i dag, der skal vi simpelthen lege en mega griner leg. Vi har Anton med. Ja! Yeah! Vi har Christian med. Ja! Yeah! Og så er der lige en anden, som ser mig. Albert! Stor fede svin! Ja! Du er blevet lidt fed, ikke? Det er jeg også. Det er fint, ikke? Er du blevet gravid? Nej, jeg er bare tyk. Hvad skal du have? Hvad? Nej, jeg er bare fed, Rens. Okay. Det vi skal lege i dag, det er, vi skal simpelthen... Prøve så mange stoffer. Vi skal simpelthen i dag lege, hvem gør tingen? Okay, det hedder, hvem? Who's most likely? Who's most likely to? Ja, jeg tror det hedder. Så skal man tage sedlen op og sige, hvem man tror, der gør tingen. Klar til det? Jeg er klar på det. Jeg hopper ud og henter sedlerne. Gør det. Hygger I? Mig også mig. Åh, ja. Det var meget mærkeligt. Ej, godt, så har vi en sæd til hver. Må jeg få den sejre? Du får den her, altså. Der er jo 5. Nå, 5. Så er der en der, Krille. Hvorfor er jeg min egen? Er det fordi, jeg sådan er sejre? Siger man, at Anton, er det Albert, Krille? Jeg ved godt, at skraldetjoppen faktisk går bedre lige nu, ikke? Jeg er faktisk blevet forfremmet. Jeg er skraldemandsdirektøren. Jeg ejer min egen skraldefirma. Jeg sidder på kontoret, og så sender de andre ud af hendes skrald. Jamen er du stadig skraldemand? Jeg er skraldedirektør, Albert. Okay, ja, så tror jeg, at jeg siger Dolles. Siger det måske, men jeg har måske over 5 millioner på kontoen. Fordi jeg har et hus nede i Milano, og der bor jeg. Så løber jeg bare til fodboldkvalt dernede fra, så hvad jeg Mig Krille i de skraldemand. Nej, det er et hårdt job, du først kæmpe for i 5 år. Anton er i hvert fald skraldemand, og det er det, vi kører. Jeg er skraldedirektør, eller hvad? På min står der bare fuck, altså. Hvem er det, der har skrevet de her sædler? Det er dig, jeg lige kommer. Og min, kig. Loveboy. Hvorfor har jeg fået en lille tissemand også? Hvad sker? Jeg hygger mig. Er det en pisk? Nej, det er en arm, jo. Gutter, jeg har taget nogle ting med, som vi skal gætte, hvem der vil gøre hvad. Kan du så ikke komme i gang, mand? Er vi rigtig gang i gang til det, mand? Jo. Slå af, mand. Slå af, altså. Anton, han går amok. Kør den kommer senere, måske midt i videoen. Kør den, gutter. Skal vi starte med den første? Nej, lad os starte med den sidste. Mm. Nej, men den sidste er til sidst. Gutter, hvem er bedst til at lave mad? 3, 2, 1. Hvem tog I? Anton. Hvad med? Ja! Har du taget dig selv? Jeg har taget Albert. Jo. Albert kan ikke finde ud af at lave mad. Jo, Albert er rigtig god til at købe på Mac'en og hente mad. Nå, det er rigtigt. Han er god til mad. Mac'en! Woo! Jeg kan lave en rigtig god tzatziki. Nej, det kan ikke. Jeg vil sige, du kunne lave mad, faktisk. Hvad kan Anton lave? Jeg kan lave det meste. Woo! Næste, okay, næste spørgsmål. Hvem er mest klar? Jeg er klar. Okay, var det det? Jeg er faktisk rigtig klar lige nu. Nej, det var ikke det. Hvem har flottest hår? Okay. Hvad? Hvad mener jeg? Vi har stemt på hinanden. Hvorfor har du stemt på dig selv? Jeg har flottest hår. Nej, Anton synes, at hinandens hår er flot, Krille, jo. Rolig, Mr. Krille. Ja, du har flot hår, men Albers hår er altså også bare fucking flot. Ja, mit hår er flot, Krille. Jeg synes også, Antons hår er flot. Ja. Woo! Trommevild, drenge. Hvem vandt den? Det gjorde Anton. Hvad vandt? Du vandt den bare. Tillykke, jeg henter. Jeg henter Krille. Du har der overraskelse til Anton. Anton, der! Tak. Nej, er det ikke? Jeg tror ikke, jeg vandt. Men hvad siger du til den? Den er fed. Jeg er glad for den, mand. Du kan gemme skrald i den. Så er det next one. Ja. Hvem er klar? Jeg er så klar nu. Hvem bliver hurtigst fuld? Uha, den er faktisk ret svær. Fordi vi er virkelig så ret hurtigt fuld. Hvad siger du, Tony? Kom nu med den afgørelse. Jeg synes også, Krille. Krille! Så vender jeg også. Okay. Hvem bliver hurtigst fuld? Men det er fordi Krille, han først er begyndt at drikke lidt igen. Det er min lever, den er begyndt at sådan virke igen. Nå. Næste mand, kom så! Okay. Skal vi smage? Nej. Der er også gaver, han. Ja, det er det. Der er gaver, han. Hvad sker der her? Bare lad mig røre mit hår, og så køber vi videre nu. Videre. Næste spørgsmål. Næste! Kosten. Okay, gutter, nu skal vi være 100% ærlige. Ja. Har vi ikke hele tiden været det? Fylder der en her, der ikke har været helt ærlig? Du stemte på Albert som det flotteste år. Ej jo, der var han ærlig, Krille. Hvem? Det skal være spændingsmusik, gutter. Nej. Anton, det bliver lavet derude. Spændingsmusik. Hvem bliver? Kom nu.
Hvem blev først far? Nej, det var faktisk ikke. Hvorfor siger du det så? Jeg tror, Anton rigtig gerne vil være far. Ja. Men jeg tror, Mester Krille var vores far. Nej, han er vores onkel jo. Anton er min far. Men ja. I har tissemanden op i hinanden. Nej. Nej, Anton. Hvem ringer? Hvad så? Må jeg sove hos dig? Rask? Ja. Må jeg ikke sove hos dig? Jeg ved ikke, hvad jeg Rask? Jeg vil ringe ved senere så. Altså, må jeg ikke sove med, fordi han prutter for meget? Jeg synes, det er fucking nede, det der, Krille! Fuck dig, Krille, mand! Jeg har godt nok en stor numsvar. Åh, hvad er du skal sove et sted i København i nat, og jeg som den eneste må ikke sove der. Det er sådan nogle chikker, som vi skal sove hos, ikke? Det er Dorit og Sulaima. Det var så kun Sulaima. Dorit hoppede ud fra 5. sal eller anden dag. Er vi klar til den next one? Next. Det er meget sjovt leje, er det ikke? Nej. Jo. No. Hvem laver det mærkeligste grin? Grin, Krill. Antons var fed. Jeg slipper på Anton. Jeg græder lidt lille smule. Og det. Kan man ikke tage de der solbriller af? Nej. FBI efter os! Okay, jeg foreslår, at vi tager solbrillerne af. Vi har lavet stor kub. Hvad er der altså? Mig. Hvad? Er det det der skrællemand? Mig har... CIA efter mig. Danske politi, svenske politi, norske politi. Kender mig alle sammen. Jeg åbner! Apropos, når vi snakker om køer, flæskesteg... Og hvad kan du godt lide? Forlorene skildpadder. Hvad kan du godt lide, Krille? Godt lide risengrød. Forlorene skildpadder og sådan noget der, men får i dåser. Det her, det bliver måske lidt over 16-18 år, men vi tager den med. Det skal være 22 plus, hvis man skal se det her. 69 plus! Hvem har haft sex med flest? Og Gunnar! Og vi skal tænke os om... Okay, tænk... Jeg tror, jeg kan. Okay, er vi klar? Ja. Nu. Det var nok lige sige også mig, ja. Det sagde du også først. Ja. Sexy motherfucker, man. Det er 100% Anton. Men det er jo også unfair. Anton han har dobbelt så mange, han kan have sex med. Ja. Jamen, jeg har jo haft sex med ret mange mennesker i løbet af mine 21 år. Det startede dengang, jeg var 5 år nede i børnehaveklassen. Okay, nede, der er nede i køkkenet der. Ej, det er jo dig, Anton. Jamen, det er det. Skud til alle de piger, også Antons nye Tinder-date. Ja, hvad? Jeg har set Sven en gang mange. Var der? Nej, det var der faktisk ikke. Det var... Kom nu for helvede, jeg vil. Hvem lever? Hvad laver man ikke? Hvem bliver først gift? Okay, ja. Vi skal have det. Det sidder bare med det, som siger. Okay, du ved det, kære. Jeg siger Christian. Jeg siger også Kalle. Jeg siger Albert. Siger du Albert? Ej, jeg kunne faktisk også kende nogen på Albert. Ja, tak. Jeg tror, jeg bliver først gift. Ja, men det er fordi, du kommer til at finde en pige, som der er slet ikke dig. Rusher du ind til at gifte med en, og får du børn med en, så bliver du skilt, når du er 40 år gammel. Og så dør du alene. Det tror jeg, der sker med mig. Jeg tror faktisk, du kommer til at have et par skilsmisser. Ja. Der er ikke nogen, der kan lide dig, Albert. Men jeg vil sige, Albert, for helvede, kom nu, jeg vil gerne have min. Kan vi vide, som godt du har taget mester for mester iskolding? Nej, hvem er det? Amen. Nej. Det var fordi dengang vi mødte Christian, da vi var små, der sang vi altid mester Jakob. Mester Krille, mester Krille, sover du? Nej, det gør han ikke. Han er ude at dakke, dak, dak, dak. Og I skal bare sige til, hvis I vil have den som ringtone. Vi vil faktisk lige sige, I kan huske, I kan følge os på Instagram. Mig, I skal følge min nye Instagram, jeg har lavet en ny Instagram. Alberts Life. Jeg hedder Tony Cornelius. Og jeg hedder... Du står altså også her, det vil jeg have, det gør. Mester Krille. Ja, der står det jo. Ej, der står det. Men der står ikke... Jo, der gør ikke. Ja, jeg står sgu ikke. Nu gør det! Okay, nu gør jeg. Følgerne skal være lidt med derude, så nu skal vi fortælle en pinlig historie hver. Og den, som følgerne synes er mest pinlig, skal de stemme på. Okay. Okay, dreng, du var den gang i Sprogets Kave. Nej. Var ikke med der? Nej, okay, det var måske bare mig selv. Okay. Du ved, jeg var inde i de der med gedderne. Nej. Så kom jeg måske bare lige til at gøre noget, jeg ikke skulle gjort. Hvad er der pinlig ved det? Hvad gjorde du? Jeg ved ikke, hvad jeg gider at tale om, faktisk. Hvad har du lavet med de gedder, Tors? Altså, folk tror, du er syg i hovedet. Det er bare at vælge en gedde. Nå, Krille, din pinlige historie. Jeg var inde på strøget her for ikke så lang tid siden. Og så er der den her rigtig, rigtig gamle dame. Går hun forbi, og så laver hun bare sådan... Lige røven på mig. Hvad skete der? Altså, hun klapper der i røven? Ja, og så vender jeg mig op. Det er sgu da en smuk ung fyr. Så hører de eller hvad? Jeg er engang kommet til at tjekke Antons note, og der fandt jeg noget meget mærkeligt, jeg ikke skulle finde. Det var bare pinligt for Anton. Hvem rækker du fuck til? Og I bestemmer simpelthen, hvem derude, der havde den mest pinlige historie. Var det Anton? Var det Christian? Eller var det Alexander Husum? Ej, jeg ikke Alexander Husum. Ikke mere Tesla, jeg ved ikke, hvad Tesla. Det er da min yndlingssang. Jeg troede, din yndlingssang var emoji. Hvorfor har du neglelagt på, Krille? Krille har neglelagt på! Du ved, Krille. Ej, lad være. Hvem får først børn? Det ved jeg godt. Prøv at se, jeg har her.
Hvem tog I? Jeg elsker børn. Men måske er det også fordi... Hvis det ikke kommer til at ske i min kæreste, så tror jeg sgu, jeg adopterer en af de sydafrikaner. Jeg siger jer for, at den her, den er crazy. Den er spændende. Ja. Hvem skal jeg tro mig nu? Har en far, der hedder Lars. Nej, sorry. Det er mig, der kommer til at sige forkert. Hvad? Krille har oprigtigt en far, der hedder Lars. Hvad? Det skulle sgu da, har en far, der hedder Lars. I'm sorry. Min far hedder Kenneth. Crap that! Hvem er det? Det var sgu god. Hej. Vi er faktisk lige i gang med at filme en... Vi filmer lige en YouTube-video. Så det er lidt dårligt timing. Telefonsælger, de skal altid... Hvem har lavet frækkest ting med piger? Mig? Ja, jeg ved, du er en kinky fyr. Ja. Du også tager dig? Ja, det er fordi jeg ved, hvad jeg har lavet. Hvem har kysset med flest YouTubers? Hvem har I taget? Albert. Albert, den her har du selv taget med, fordi du gerne ved, hvad hedder det. Lad os sige, jeg har været inde omkring alle YouTubers. Det slot, der var der fem... Der er faktisk ikke den YouTuber, jeg ikke har kysset med. Der er en magliste astrolog, som er simulet ud for... Mark er sin svær. Hvem er den største taber? Woo! Altså... Ej, nu bliver jeg altså ikke ked af sådan noget. Men vi er jo alle sammen tabere, dreng. Ja. Vi er jo stadig de eneste, der hænger ud fra folkeskolen. Vi er de eneste, der er så store tabere. Dance battle! Okay, hvad sker der? Hvad sker der? Dance battle! Det skal bare vide, hvis Anton møder jer ude på gaden. Du stopper med det der med, at folk kan gøre noget på mig ude på gaden, mand. Du siger også, at folk kan slå mig. Og klar, hvor mange gange jeg er blevet slået i hovedet? Hvad? Hvad? Hvem har filmet nogle piger i badet og skulle hjem fra skolen? Kald det af dig. Nej. Skal vi lige forklare historien? Nej. Så tager jeg den der. Det gider jeg ikke. Kald, vi siger det ikke. Lyden, gutter, lyden. Vi skal gætte på, hvem der kan drikke et glas vand hurtigst, og så skal vi ud og gøre det efter. Nu. Mig. Anton, Albert. Anfart. Da-da! Faktisk bare den der med, så Krille lige kunne være lidt med. Ej, nu. Okay, jeg kan slet ikke være med. Okay, Anton, mand. Oh! Du kan have en straf nu, som jeg går ud og finder i køkkenet. Nej. Jo! Er du stadig derovre hos Lasse? Nej, faktisk ikke. Nå. Han er død, så. Anton, nej! Jeg gør det ikke! Du er tabt! Sådan er reglerne. Og til jer nye derude, som ikke ved det, jeg kan ikke lige sende. Ej, jeg brækker mig jo. Det var slut et bræk. Tak for det, drenge. Nå, hvordan har det været at være med? Det har været fint, men jeg skal smutte nu af mig. Ses! Nå, men i hvert fald, vi siger tusind tak for de summa. Det var Mikael Griner. Giv det et like! You touch my trillala. My ding ding dog. La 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 la.